YouTube. I dag der skal vi simpelthen spille i en afrikansk fodboldturnering hernede i Tanzania. Amen. Og efter sigende, så skulle de virkelig, virkelig gå op i det. Det her, det bliver så spændende. Jeg har virkelig bare set frem til den her dag her. Banen, den er over i baggrunden her, og den er myselig, som man siger på tysk. Den er forfærdelig, den er frygtelig. Altså, der er halvanden time til kampstart, og folk de begynder stille og roligt at komme fra begge to teams. Det er simpelthen kone, vores guide, kan man vel godt kalde ham, der arrangerer den her fodboldturnering. Og simpelthen tilbød og spurgte os, om vi ikke havde lyst til at deltage. Og det er vist efter sigende sådan, at vi skal spille på hvert vores hold. Amen, jeg glæder mig. I dagens anledning har selvfølgelig også lige taget Brice FC-trøjen på. Og jeg brillerer ligesom Brice, han normalt vil have gjort det. Nej, nu kommer det andet team. De kommer altså gående. De går altså der hele det andet team. Jamen, jeg glæder mig. Jeg glæder mig også bare til at finde ud af, hvilke hold vi hver især skal på mig med. Grunden til, at de går så meget op i det hernede, det er simpelthen, at der er en ged på højkant i dag. Ja, det er sådan, at den næste søndag, der spilles den sidste runde. Det er altså en miniturnering, som der består én kamp, tre søndage i streg. Her ser jeg simpelthen banen. Hold nu, kælderen lukket. Det er jo ikke lige frem det, som man er vant til. Der er fyldt med bump på banen. Der er ikke rigtig så meget græs nogen steder. Der løber en møgkøtter dernede i enden, og så er der en, der lige sidder og skriver på sin telefon. Begge hold er allerede ved at være her nu, og herovre der er det ene team. Og altså, de kan bare klart, kan man se. Altså, de står virkelig lige nu, er de i gang med at varme op. De snakker taktik. De sidder ned, virkelig hviler benene. Mens det andet hold, som hvis vi lige prøver at filme herover, de er altså lige der i baggrunden af mig. Der er mere fokus fra start, at de har alle overtrækstrøjen på. Man kan se, deres bener, de er varme. De har måske lige siddet inde i omklædningsrummet. Virkelig bare gjort sig klar. Altså, nu siger du omklædningsrum, men altså, der er ikke noget omklædningsrum. Altså, så op i skoven eller et eller andet i hvert fald. Altså, mor, jeg glæder mig. Det her, det bliver fantastisk. Kæmpe oplevelse. To halvleje af 45 minutter, og vi spiller vist anden halvleje, fordi vi kan ikke holde til at spille to halvleje. Møvlig overvej det her. Det er sådan nogle kæmpe humler der, der er over alt på banen. Så mens man kommer løbende ned langs den her, så lige pludselig så kommer der sådan en bjerg af jord. Jeg er allerede lige begyndt at opvarme det. Jeg har godt mærket, at mine bener de ikke spiller en rigtig fodboldkamp. En officiel kamp i 3-4 år. Det her det er selvfølgelig heller ikke nogen officiel kamp. Det er sådan en velgørenhedskamp eller noget. De går rimelig meget op i det. Ja, men det er stadig ikke en officiel kamp. Det bliver jo ikke indberettet nogen steder. Det er altså en kamp mellem to landsbyer, som der hader hinanden. Og nu begynder der at regne. Det er der ikke måske. Jamen, jeg har så lige fået overrækt den her trøje her med nummer 18 bagpå, og det er altså mit hold her. Who are going to win today? Yeah. We are. Nuki. Altså, du ved ikke engang, hvad holdet hedder, du skal spille for. Nuki are going to win today. Nuki, de vinder i dag, og jeg har nummer 18. We are the best. We are going to win. Yes. Der er ikke nogen, der gider at spille for bierne. Jo, for satan. Altså, det her, det er en kongetrøje. Og jeg som omvendt så lige for at vide af mit hold, at han så skal gå ned til det andet hold, som vi slet ikke kan snakke med. Ja, han er blevet smidt, ikke? Bye bye. See you, my friend. Og der kommer omvendt så gående tilbage. Han har åbenbart fået en helt anden trøje på. Han har fået sådan rød, det ligner den danske landshold. Prøv lige at se, nummer også. Nummer 18? Ja, vi har begge samme nummer. Ej, hvad er chancen, mand? Altså, jeg synes godt nok lige, den er lidt stram, den her. Eller er det bare mig? Jo, den sidder lidt tight, mamme. Og en medspiller på mit hold, han kom lige hen og spurgte mig, hvor jeg bedst skulle lige at spille på banen, eller hvor jeg normalt spillede, så sagde jeg, at jeg kunne spille all around, altså jeg kan spille overalt på banen. Og så sagde han, at you are going to play number 9, altså at jeg skal spille nummer 9 på banen, så jeg skal sådan lige være deroppe i angrebet. Og så siger han, at jeg skal score et eller to mål, men hvis jeg scorer tre mål, så får jeg bolden med hjem. You are going to lose, my friend. Og mine venner, nu skal kampen simpelthen til at starte, og jeg har simpelthen lige fået taget et holdbillede sammen med hele mit hold, som kommer op på skærmen lige her. Jamen, det var sgu da alt for fedt, det der, altså. Hold nu, kælder døren luk. De er bare nogle fede gutter, dem her. Are we ready? Yes, yes. One more time. Are we ready? Yes, we're ready. Are we winning today? Yes. Og ja, mormand, han står altså dernede sammen med hans hold og har lige nu taktik med. Hold nu op, men han glæder sig altså. Og mit hold der her, vi skal nok vinde den her kamp. Og ja, nu skal vi smage skud endnu et billede. Så nu står vi her, så skal de små ned foran. Smile! Come on, yellow! Og så får de altså alle sammen lige taget et billede sammen. Det er satan nu godt nok fint. Der i den hvide, der har vi altså dommeren, og prøv lige at se, hvad han har på af fodtøj. Han har Crocs på. Det er satan nu godt nok tårt. Jeg fik flæk af grin. Dommeren han har en lille fløjtøj, så en lille Tanzania-trøje på. Og så har han altså bare Crocs på dernede. Det ser satan nu godt nok godt ud. Lad os lige hurtigt prøve at gå helt tæt på. Ja. Jeg hader mit hold så meget, jeg bliver mobbet ud. Altså det er forfærdeligt. Og så er jeg gået sammen med sådan en masse, ja det er sådan en landsby, så der er ikke nogen af dem, der snakker engelsk. Det er ren elendighed. Så bliver jeg mobbet i opvarmningsøvelserne. Han er ikke engang med på holdbilledet. Prøv at se, de står for at tage holdbilledet derhen. Du er også gået væk fra den, mormand. Der er ikke nogen, der siger hej. Det er ligesom når man skal starte i en ny klub, men der er ikke nogen, der kan lide en, og de snakker ikke det samme sprog. Nej, det er lidt synd for mig. Ja, det er skodhold, jeg har fået. Virkelig skodhold. Men du skal bare hen og snakke med dem, og så skal det nok gå. Der er ikke nogen, det der er problemet, og de kan ikke snakke med mig. Are we ready? Yeah! Mit hold, det kommer bare til at vinde. Ellers så vinder vi i hvert fald på fællesskabet. Momme, han sidder derhen. Her er blevet efterladt fuldstændig. Altså, det her det er lidt sjovt. Momme, det bliver godt det her. Kampen den er simpelthen startet. I løber helt ned den anden ende med bolden. Det ser sgu godt ud indtil videre for mit hold. Ja. Momme, vi skal altså først ind i anden halvleg om 45 minutter. Det bliver spændende at se, hvad der står ved halvleg. Så er de altså nede i den anden ende nu. De løber, det er meget klumpe fodbold. Der er ikke særlig meget taktisk og teknisk over det her. Det må man godt nok sige. Momme, han har endelig fundet plads deroppe. Som I kan se, så har han sat sig ved siden af dem. Lad os håbe, han snakker med dem. Jamen, nu er der frispark, og det skulle jeg have taget, fordi jeg har fået træning af Brise. Øj,
Ui, hvor er det godt, mand. Det kan godt komme ned. Hold da op, en igangsætning. Det går sat ned med tip, det her. Kolden lige, den kommer de skulle se at fange os på. Den kan vi sætte. Nej, den når han ikke. Jamen, der, den går ud. Den er allerede ude. En fiberredning, han disker op med min mål, men om nogen, det ligger der se på. Det her, det er bold i høj klasse. Nu er der lige blevet en halvleg, og der står altså stadig 0-0. Nu fløjter dommeren så. Kone, vores guide, han har fået vores kamera, så det bliver spændende at se, hvor mange klip han laver, og hvordan delen han filmer. Lad os håbe, han får filmet noget godt, så vi bare er klar. Kampen simpelthen fløjtet af, og det blev simpelthen en virkelig, virkelig kedelig 0-0'er. De kan sgu ikke rigtig spille fodbold, det er jeg ked af at sige. Hallo, han synes selv, han var virkelig, virkelig god. Jeg sagde også, at jeg var lidt udstødt af holdet til opvarmning, men så var det som om lige så snart, at mit fodbold det begyndte at tale for mig, så elskede de mig. Og så bagefter skulle alle have taget billeder med mig og sådan noget. Og ej, det var faktisk rigtig sjovt. Det var lidt svært at kommunikere med dem, og jeg ved ikke, om jeg blev mobbet lidt eller hvad jeg gjorde. Men som sagt, alle snakker fodbold, og det var skide sjovt at spille, synes jeg. Jeg synes også, det var sjovt at spille. Jeg synes, det var kedeligt. Jeg var negativ inden kampen, nu Palup negativ. Men altså, så... Ej, jeg er kun negativ, fordi det var en kedelig kamp. Der var ikke nogen, der havde eneste afslutning på mål. Ej, det er rigtig nok. Så var det klart 19-0-0. Men puljen den er fuldstændig åben, og nu venter vi bare på den store finale dag om en ged på næste søndag. Jamen goddag igen, venner. Nu er det simpelthen i dag blevet finaledagen. Det er blevet næste søndag, og nu er vi ankommet til banen. I dag der står finalen simpelthen mellem Arusha og en lille Masai landsby. Og jeg skal så spille på det samme hold som sidste weekend. Jeg skal altså spille med Arusha. Og som I kan se, Momme går der i den røde, og han skal for første gang møde et nyt hold. I dag der skal han simpelthen spille på et nyt hold. Og det er sådan, at de indtil videre har 3 point, så de kan sådan set nøjes med en uafgjort. Så har de altså vundet den her miniturnering. Hvorimod mit hold, som der er derovre, de skal op og vinde. Altså vi skal simpelthen vinde, så jeg skal lige over have lavet en god taktik. En god startopstilling, hvor jeg selvfølgelig sælger mit. Som I nok ved derude. Så det skal altså nok blive godt, og jeg glæder mig bare inderligt. Vi skal simpelthen vinde, men altså vores guide Conan har sagt, at det andet hold, som Vomme han skal spille på, at de skulle være rigtig, rigtig gode. Så ja, vi får kamp til stregen, men det bliver eddermame spændende. Nu glæder jeg bare til at komme i gang, og jeg håber virkelig bare, at vi den her gang har en bold, som vi godt kan opvarme med. Det havde vi ikke den sidste gang, der var det lige på hårdt, ingen opvarmning. Sådan der, venner. Nu kommer jeg simpelthen ud af bilen, og det var sådan, at Kasper og jeg, vi der havde købt en masse vand til de to hold, fordi et kæmpe stort problem her i landsbyerne også inde i Rusland, det er simpelthen, der ikke er nok vand, og de får meget, meget beskidt vand, uhumsk vand. Jeg har også lige været over at give 20 dunker vand til Vommes hold, og mit hold, de har også fået dem. De blev meget, meget glade. Jeg ved ikke lige, hvad de laver, fordi nogen står i en cirkel, mens andre de lige står opvarmer derude. Men vi glæder os i hvert fald til at komme i gang. Nu vil jeg lige hurtigt putte kameraet ind i bilen igen, fordi der er en halv time eller sådan noget til kampstart, så jeg skal altså også lige have benerne varme lidt op. Og så er det bare pisse træls, fordi det har lige styrt regnet, og jeg spiller jo i tennissko. Jeg kommer til at skøjte rundt på banen, når der er så meget græs. Som I kan se, så ser det eddermame ud til, at der snart kommer skybrud. Jamen fy for den lede. Så har vi altså banen her, og som I måske kan se, så er det altså træmål, vi i dag spiller på. Der er 2 pinde i jorden, og så er der en snor på toppen. Så ja, det kan også godt blive lidt svært for dommeren at se, om der er mål. Hvis det skulle være en høj bold, som der lige rammer snoren. Men altså her er mit hold. I dag der opvarmer vi. Det er sgu dejligt, men det er en underlig opvarmning. Så er kampen simpelthen startet, og der pisseregner mildest talt og tordner. Jeg ved ikke, om I godt kan høre det. Jeg ved ikke engang, om det er forsvarligt at være ude lige nu. Men Vomme, han er kommet over til vores team, og han har så udvalgt trøje på, at det er ikke særlig fornemt. De havde jo en anden. Jeg har lige set en ny trøje, jeg har fået her. Den er eddermame fed, og jeg kan meget bedre lide mit nye hold. Sidste gang, der var lige lidt kontroverser, ja. I hvert fald indtil jeg viste mit spil. I dag der er jeg blevet bænket igen, en eller anden grund. De gider ikke lade starte, Palu, og det er irriterende. Ja, men de havde sat startopstillingen, inden vi kom. Ja, ja, så kom der sgu også lige en bus ind på banen. Den har problemer med at bakke lidt. Det er så vores spillerbus, hvor de simpelthen er ankommet i dag. Ah, men den er satme godt nok fin. Nu prøver han at sætte den i bakgear. Han bliver sgu nødt til lige at køre ind på banen for lige at vente, mens de spiller derinde. Ja, ja. Det er åbenbart sådan, man går hernede. Det er Børge, der kører der. Der er gået 5 minutter indtil videre, og stadig 0-0. Der fik vi en chance. Du var tæt, mand. Well played, guys. Som forventet, det er noget klumpe-dumpe fodbold, hvor alle 20 mand, de bare render ind i midten. Nej. Og bolden, den er lige der. Ja. Et stort problem er også, det er glas, jeg tror ikke helt at målmændene, de er klar over mig, bolden ens alt sutter på græsset, og det er fuldstændig hamrende vold. Kom nu! Jamen tjek lige, som om han står mingest over. Han står bare og snakker og skaber kontakter. Hans sociale netværk, det bliver fuldstændig godt. Hov, der kom bolden lige. Jamen se lige, hvem der er kommet på banen og blevet indskiftet her. Det æder med et offensivt kort at trække, og sådan der før halvleg. De går efter sejren, men nu er det blevet forældet til halvleg, og så skal jeg også ind her i pausen. Og så må det bedste hold ellers bare vinde. Palu kan tro, at lige vinder. Det kommer ikke til at ske. Ikke når jeg kommer på banen. Jeg kommer ind og dominerer fuldstændig ind på banen. Altså, jeg tager kontrollen fra start ind på banen og får ligesom dirigeret folk rundt. Får dem til at presse, der skal presse sig det hele, og nu har jeg også lige et par ting at sige her i halvlejen. Jeg skal også lige hurtigt over til mit hold, fordi ellers så tror jeg slet ikke, jeg kommer ind. Thank you.
Jeg har seriøst magen til idioter, har jeg lyst til at sige. Så bliver jeg sat ind lige efter anden halvleg, altså indskiftet. Og så går der 5 minutter, og så skifter de mig ud igen. Der er ikke nogen, der kan mit navn rigtigt. Dem ude på sidelinjen, de står bare. Alle sammen står og råber og peger over på mig, og jeg er sådan lidt. Jeg er lige kommet ind. Men så ender det jo så med, at jeg må gå ud. Like this, you should hold it. Okay. Nu er der så lige en, der kommer over holdkameraet for mig åbenbart. Jeg håber, det ser fint nok ud. Altså, jeg ved ikke, hvad det her det er. Okay, another one. Oh, it's because it's video. Another one. It's because it's video. Yeah. Yeah. Men jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Men det er så også, fordi jeg flyttede over på Pallux sidelinje, og jeg har skiftet trøjen, fordi jeg skal ikke have noget med det hold at gøre med. Jeg er seriøst sur på dem. Så nu håber jeg seriøst, de taber. Jeg ved ikke, om det er ondt. Cool team all the way. Good, sir. Another one. It's okay, my friend. Okay, my friend. Det er kameramand. It's a big means of loyalty, all that says. Oh, please hold, excuse me, it's the ground. It's also the middle of the ball. Okay. Hvis der er nogen, der ved, hvad han lige sagde, så skriv lige ned i kommentarfeltet. Nu nåede jeg så heller ikke lige at fortælle færdigt, men mens jeg var inde i de der 5 minutter, så nåede mit hold både at brænde straffespark, og de nåede at punktere en bold, så der gik 15 minutter uden bold. Jamen altså. Og så står Paluk rigtig inde på banen. Film mig. Ja, nu må jeg hellere filme ham så. Paluk med hjørnesparket. Indkastet. Whatever. Jeg gider snart ikke det her med. Jeg vil bare gerne hjem. Mambo, Boa. Kamakawa. Kaibu, Sana. Asante, Sana. Abo, Ningwiki, Jombi. Ningwiki, Sengesi, Ngolo. Altså, de er syge i hovedet dernede. Så fordi han skudder den ud af banen. Nu har han taget bolden, ham der. Han har taget bolden. Taber alle sammen. Taber. Jamen, ærlig, jeg er glad for, at jeg kommer over på den her side her. Jamen, altså, hvad laver de? Og der kommer den anden taber. Eller jeg vandt jo sådan set. Jeg har jo faktisk vundet den her turnering, men jeg kan godt love jer for, hvis de tilbyder medalje, jeg nægter den. Venner, det var så den kamp. Jeg er ked af at sige det, men det lyder nok som en dårlig taber, end det var ikke fortjent. Nej, det synes jeg faktisk heller ikke. Men okay, ærligt talt, jeg skal lige bruge svar på et spørgsmål for at have det godt med mig selv. Hvor lang tid spillede du? Jamen, jeg gider ikke engang snakke om det. Hvor mange mål scorede de, mens jeg var på banen? 0. Hvor mange mål scorede de, mens jeg ikke var på banen? 0. Godt så. Nej, jamen, jeg var fucking altså, sur. Lige nu, så kører du bare væk. Jeg tænkte, du skulle spille hele anden halvleg. Det tænkte jeg da også. Ja, så da de stod sådan og råbte på mig, at jeg skulle ud, så tænkte jeg, det kan ikke passe det her. Og så til sidst så stod de alle sammen og råbte, white man, white man. Jamen, jeg hader. Altså, det er 2 lortehold, jeg har fået for at sige det mildt. Jamen, det ærger mig. Åh, vi var bare bedre end dem. Og jeg har aldrig råbt så meget på en bane. De hører fandme ikke efter. Ja, nu er der så medaljeoverrækkelse, og det er noget, som mamma han ligesom nægter at deltage i. Nej, men altså, jeg gider seriøst ikke have en medalje for at spille 5 minutter og blive ydmyget på den måde. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Lige efter kampen, så kom alle tilskuerne her fra landsbyen, fra mommes hold. De kom løbende over til mig, gav mig krammer og mente, det var den bedste, og de sammenlignede mig med Frank Lampard. Der er ikke nogen, der har sagt noget til mig, vil jeg bare lige sige. Jamen, det er jo unfair, fordi de kan jo ikke tage mig ud efter 5 minutter. Det er i hvert fald ikke, fordi jeg er dårlig, så fordi de kan ikke nå at vurdere mig på 5 minutter. Jamen, de er ikke engang kommet hen og sagt hej til mig efter kampen. Før var det Manchester City, men jeg tror eddermame, jeg har fået et nyt hadehold, og det mener jeg dybt, hvis jeg hader dem så meget. Prøv at se, sådan der føles det at være en del af fællesskabet. Det er vi andre, der ikke er en del af. Prøv at overveje, hvis jeg var kommet på hans hold. Prøv at overveje, hvis vi begge var kommet på det hold. Hvilken dejlig oplevelse det havde været. Nej, der er den. Der er den nede med. Paluk, det er geden. Altså normalt så får man en Champions League trofæ eller et eller andet, men de her, de får bare en ged. Jeg vidste ikke helt, om jeg troede på det, men der står den nede med. Jeg havde på forhånd for at vide, jeg ikke får nogen medaljer. Der er ikke nok medaljer. Men hvorfor skal du have bolden? Har du også lagt mærke til det, som om der er lidt spænding at have i gruppen? Hvor? Over det hele. Derovre, der står nogen og skubber til hinanden lidt og sådan. Nå, nej, det har faktisk ikke set. Jeg synes faktisk, de er meget gode venner lige nu. Men til gengæld så har jeg oplevet det sygeste i fodbold. Det er meget, meget unormalt, at der står køer langs sidelinjen. Men det der er endnu syre, det var, at der er Jeg filmede det. Du fik det nok. Kom der manden der bliver tyret ned med bolden, og så tager han hans pind til pisker, der fodboldspiller. Men nu giver jeg lige min trøje lige om lidt, fordi igen, jeg er et stort menneske. Jeg har faktisk givet vores træner en Wild Elite trøje drøjer, så jeg har så mange undskyld drøjer. Men jeg tror også gerne, du vil have, at dit brand ligesom bliver eksponeret lidt ud til hele verden. Du vil jo gerne en dag gå internationalt. Men det er ikke det, vi skal snakke om, fordi jeg har også den her trøje her, som jeg også giver. Paluk-trøjen, fodboldidioterne. I'm sorry, Johan og Sebs, den får de. Vil have gjort det samme. De kan bruge den trøje der, måske som ny målmandstrøje, havde jeg faktisk tænkt på. Så jeg giver den til målmanden, og så lige en Paluk-spiller. Ja, ja. I have this for you as a memory. Maybe I think it should be the new goalkeeper shirt. You're welcome, my friend. You're welcome. I hope you like it. Yes, and, I like it. This is my surname. Nej, det der, det er seriøst synd. Det er jo seriøst synd, det der. Den ged har sgu aldrig nogensinde blevet op og blevet løftet 3 meter op i luften. Det er eddermame med sygt, men okay. Det er sådan, de gør hernede, altså. Jeg så også tidligere, der er en, der tyrede en sten på en ko. Ej, hvor er det fedt. Geden, den løber der. Ej, jeg håber seriøst ikke, de fanger den. De har givet den en fodboldtrøje på os. Ej, hvor er det dumt, det her. Løb. Løb for dit liv, ged. Ej, det er seriøst synd for den ged der. Det synes jeg, det er seriøst. Men jeg tror, de fangede den nu. Ej, hvor er det underligt. Det er den barske virkelighed. Sådan er de bare hernede. Men egentlig vil vi også til at takke af for den her video, så tusind tak, fordi I gad os med. Jeg må indrømme, at jeg er sgu lige lidt nævnt.
Gnaven, fordi jeg synes sgu ikke, de havde fortjent at vinde den der. Jeg synes, vores hold viser spillet helt klart bedst. Så jeg er også Gnaven, fordi jeg troede, det ville være fedt det her. Jeg troede virkelig, det ville være fedt, og vi havde virkelig glædet os. Men så var det bare en dårlig oplevelse. Det synes jeg faktisk, det var. For mig i hvert fald. Ja, for dig, det forstår altså, jeg godt. Jeg spillede jo ikke. Men i hvert fald, det skal det ikke handle om mere. I skal bare glæde jer til den næste video, der kommer her på kanalen. Så fordi den handler ikke om fodbold, heldigvis. Åh, desværre. Men ja, igen, tak fordi I gør os med. Jeg skal bare lige sige en ting. Det der med den der ged der, det støtter vi overhovedet ikke. Men det er sådan, det er hernede. Og det er også spændende for jer at se, tænker jeg lidt. Ja, men jeg var lidt sur. Det er først lige gået op for mig nu, hvor sygt det egentlig var. Men i hvert fald, tusind tak fordi I gør os med. Det har været en fornøjelse. Vi ses i vores næste video. Adi, adi, adios!